Og jeg er formand for Karnevallet, og jeg har været formand de sidste 6-7 år og startede i 91 sammen med en græsrodsgruppe ud fra alle lokalgrupperne, som synes at det karneval inde i byen det var blevet for stort og for voldsomt og for beskidt og for meget. Så vi har prøvet at reorganisere det her karneval, og det har vi nu gjort igennem 9 år fra 91. Bare lidt inde i byen, men nu er vi så her, fordi byen på en eller anden måde var for sart, men også for tiltræk for mange, som ikke bare var til karneval, men var til fest og noget andet end det, vi gerne vil. Popcorn! Hey Lars, var du hej? Ja, jeg er primært gruppemedlem, ikke? Men jeg er også suppleant i Karnevals fælles bestyrelse. Jeg har været bestyrelsesmedlem tidligere og sådan noget. Og været med alle år. Og sådan været med i forskellige grader. Det her, det er en stor fest, men den har sådan en meget variabel puls, ikke? Så... Hvad er der godt ved det, Karneval? Hvad der er godt ved det? Ja, det er nok at være med. Altså være aktiv i det. Men også i forhold til tidligere år, hvor det var inde i byen og været spredt på den her måde, der er det jo samlet nu her. Er det en fordel? Nej, det er bare noget andet. Altså det er en fordel på den måde, at mens det stadigvæk var i byen, der druknede det problemer. Det druknede i druk og underlige folk, der kom for at have og tæve og lave ballade og smadre og alt muligt. Det er vi fri for. Det er blevet inde i byen. Og nu er der så sådan blevet et helt andet karneval ud af det, sådan med mere festival-islet og sådan noget. Men det begynder at tage en helt anden form. Det er mere ved at blive et børnekarneval og et kulturkarneval og sådan en fest til musik. Det er meget spændende. Det vi er i gang med nu, det er altså at finde græsrødderne frem igen, eller folkekulturen, som jeg ellers bedre ynder at kalde det. Folkekulturen er den kultur, som Holberg også beskrev med karnevalet. Vi kan gå helt tilbage til før kirkelig tid, hvor vi har haft karnevaler. Den folkekultur, som har båret karnevalerne igennem, der hvor frivilligheden klædte sig ud, hvor kongen var bonde og bonden var kongen for en dag, og hvor naren var den eneste, der kunne sige sandheden, og så videre, så videre, så videre. Hvor man klædte sig ud, hvor man var til fest. Festen før fasten. Karneval betyder kødets fest. Fastelavn betyder festen før fasten. At vi har det i pinsen er jo bare en eller anden pragmatisk beslutning om, at det var, vi har en fridag ekstra og sådan noget. Og egentlig er det fastelavn, festen før fasten, som vi fejrer nu, karneval. Man gør det i hele Europa, og rundt om i Europa har man bevidstheden om en meget, meget lang tradition. Her i København eller her i Danmark har man sådan set ikke bevidstheden om den der lange tradition. Vi siger, at det er 18. karneval i år. Husk, at det er en stor tradition, vi står i, og at den har været båret af folkeligheden. Og det har vi så brugt meget energi på de sidste 9 år på at få det kreative til at få plads
workshops, du ser ikke store scenekanter, som i denne højde her. Du ser små scenekanter, så publikum og aktørerne kan mødes. Der er ikke nogen her, der får penge for at stå på scenerne, så det vil sige, det er ikke ensbetydende med, at de ikke er professionelle. Der er mange, der er meget professionelle og kan lide den græsrodskultur, den folkekultur, og sige, vi vil gerne være med på folkekulturens præmisser for en gang. Jeg kan næsten ikke høre nu. Det går noget ud over ørerne, når man står der mellem trommerne. Men det var fedt. Det var fedt. Så snart vi kan, så vil vi ud og spille igen. Men vi skal lige have lidt aftensmad. Det gik som vi havde håbet her til aften. Ja, men det var jo kun starten. De af os, der har været med i mange år, det har jeg jo virkelig, ikke? Ved, at det er lidt mat i starten. Og så var den endda ikke særlig mat. Men nu har vi bare lige taget hul på 3 døgn, og så vokser det og vokser og vokser og vokser. Man bliver mere og mere høj og indspillet. Og så det kan kun blive bedre. Det bliver bedre simpelthen. Det bliver ved med at blive bedre. Og så på 3. dagen, så er man egentlig blevet lidt træt. Så spiller man egentlig meget stille og roligt, men så bliver det sådan lidt ligesom en trance på en måde, og det er en utroligt behagelig følelse. Er det hårdt fysisk egentlig? Ja, det er det. Man bliver virkelig brugt og træt, og psyken bliver også brugt. Det er nok kroppen, der bliver træt først. Og så bliver psyken også træt indimellem, og man kommer igennem nogle forskellige bevidsthedsstadier i løbet af karneval. Men i Rio og derovre i Brasilien, der er det jo meget værre. Der gør de det i flere døgn i træk. Hvis man taler om europæisk folkekultur, så lægger man jo mærke til, rundt omkring er der en masse brasiliansk, og der er jo samba, der er salsa, der er stor fokus på. Ja. Hvordan kan det så være? Jamen, altså samba og salsa var jo det, der kunne holde til de slutningen af 80'erne, hvor det blev for meget øl og for meget fest i gaden og for meget rock, høje scenekanter. De kunne holde til det på gadeplanen. Men der er jo også techno, og der er også folkemusik. Og i aften har vi fredag her et stort danselærerforening går ind og laver et stort borgerrum, hvor de underviser i de gamle klassiske danse. Og der er gøjl, og der er... Vi vil meget gerne have folkedansergrupper ud. Det har vi haft tidligere i børnekarneval i Kongens Have. I øvrigt blev Kongens Have med børnekarneval altid lille. Vi kunne ikke være der. Det er også en af grundene til, at jeg til sidst sagde, okay, så flytter vi ud i Fællepark. Og er meget glad for at være her. Specielt her på den anden side af søen, som er en intim og god plads. Man strækker sig jo i den retning, hvor musikken har fundet en karakter, som man synes er skægt og spændende. Men jeg vil sige, at der er så utrolig meget andet end det latinamerikanske. Der er også en del afro. Så det er ikke helt rigtigt at sige. Jeg vil sige, vi er landets største verdensmusikfestival i år. Eller det har vi været tidligere, men vi først rigtig så blevet bevidst om, at vi er faktisk landets største verdensmusikfestival. Og i den del af verdensmusikken, der er brasiliansk, at der selvfølgelig flest professionelle grupper, som synes, det er skægt at komme til. Det har ligesom slået sig fast. Men vi glæder os jo til at få en hel del afro ind også. Vi glæder os også til at få en masse dansk folkekultur ind med musikerlag og ting og sager. Det er græsrodskultur, eller dem, der har øvet sig i løbet af året i frivillige grupper, efter arbejdstid, weekends, som så har lyst til at komme og vise sig frem for hinanden, eller for publikum, eller som normalt ikke er vant til lyset og have professionelle lyset. Vi vil meget gerne have nye medlemmer, og vi vil gerne ud og optræde, og man kan kontakte Københavns Karnevalsforening for at få fat i os på den ene eller på den anden måde. Og så spørger man simpelthen bare efter Samba Cascada. Nu, kom. Ja. Og så dame, herren ind under jer. Okay, det der er vigtigt, det er, at herren han løfter sine arme, og så bliver han fanget her. Okay, en gang til.
Arrangementet er jo karneval, godt gammeldags dansk karneval, kan man næsten sige. Mange spørger os, om vi er brasilianere, og hvad vi vil med et brasiliansk karneval. Og vi er ikke et brasiliansk karneval, vi er et dansk karneval med alt muligt. Lige fra folkedans til salsa til samba til techno. Og i dag har vi haft institutionskarneval, hvor vi har haft alle Københavns, eller mange af Københavns institutioner til at komme og være med til Grand Prix og lige parade. Og i aften har vi så noget salsa. Har vi salsa night. Rundt omkring i teltene er der salsa, og der har været undervisning i salsa og dansetrin rundt omkring. Ligeledes, jeg kan se, at der er nogen, der har prøvet at danse før. Det er sådan noget her, ikke? Når det er swingdance, så skal det være sådan lidt monkey-style. Det vil sige, at man skal være sådan lidt nede i benene. Så skal man ligesom have damens hånd. Således, som man i rigtig gamle dage, når man hilser på en dame. Så der har vi hånden her. Selve fatning på den måde. Og så lidt mere monkey-style, ikke? Så prøver vi med musikken, så kører det. Vejret har jo været godt, og det er vi meget afhængige af, må man sige. Hvis det regner, så er folk så ikke så meget for at komme ud og se samba, og samba-folkene er heller ikke så meget for at komme ud med deres fjer og ting og sager. Men solen har jo skinnet, og der har været masser af børn, og de har været glade, og der har også været rigtig mange mennesker her til aften, så det går overalt. Dem, der melder sig til som optrædende, er nogen, der findes i vores miljø. Nogen, der kommer igen hver år, eller fortæller nogen om os, eller hører om os fra andre, der har været her. En stor skare af samba-folk, der ligesom lægger grunden for hele karnevalet. Og der er vi en 6 grupper i Storkøbenhavn, og så kommer der omkring 11 grupper fra omegns Danmark, Sverige og Tyskland, som kommer herover og deltager også. Resten af grupperne, selve sceneorkestrene, kommer faktisk fra hele Danmark. Og der er over omkring 100 orkestre i løbet af weekenden faktisk. Aktivistkorps på omkring 100 frivillige mennesker, og de grunder lidt i samba-folkene. Det har været samba-folkene, der har slæbt deres venner og bekendte med, som så har haft en skæg oplevelse og slæbt deres venner med. Så vi er et frivilligt arrangement, og alt hvad du ser er frivilligt. Også hvad du ser på scenerne, de spiller gratis. Og det gør vores arrangement for det, det er. Til det, det er. Kan du leve op til det brasilianske karneval? Er danskerne gode til det? Det synes jeg, ja. Jeg har selv været til det brasilianske karneval i Salvador. Og selvfølgelig er det ikke det samme. Man kan sige, at brasilianerne, det er deres deres års højdepunkt. Og det er det jo ikke i Danmark. Det er det kun for nogle af os, kan man sige. Men stadigvæk så synes jeg, at vi formår at skabe en rigtig god og glad stemning i teltene og på gaderne. Og det er nok det, der er vigtigst. Og det er også det, man søger i Brasilien. Det tror jeg. Hvor meget det skal være til den bedræne her på søndag nat? Eller? Ja, det skal jeg. Og så skal jeg være med til at rydde op mandag. Så det er et hårdt arrangement for os alle sammen, men det er festen værd.